Som pårørende kan det være svært at vide, hvad du skal gøre, hvis en, du holder af, bliver udsat for kriminalitet eller en ulykke. Her er 6 enkle råd til, hvordan du bedst kan støtte. Ofre kan have svært ved selv at tage initiativ til at tale om det, der er sket. Vis, at du er der og gerne vil lytte, når de har brug for det, og respekter, hvis de har brug for stilhed. Mange føler sig alene efter det, de har været udsat for. Din tilstedeværelse og åbenhed kan gøre en stor forskel, og du behøver ikke have svar. Det vigtigste er, at du er der og viser, at du kan rumme det svære. Undgå at sammenligne med andres oplevelser eller foreslå hurtige løsninger. Spørg i stedet åbent, hvordan har du det, hvad fylder mest for dig, og hvad har du brug for? Reaktioner kan være intense og skifte hurtigt fra vrede og sorg til tavshed. Det er reaktionerne, der er normale, mens kriminaliteten eller ulykken er det unormale. Din tålmodighed og din villighed til at lytte, også gentagne gange, kan gøre en stor forskel. Lad være med at placere skyld eller give råd om, hvad der kunne være gjort anderledes, medmindre du bliver spurgt. Din støtte og accept er det vigtigste. Selvom det, der skete, fylder meget i jeres relation, så giv også plads til grin, ro og hverdagsliv. Hændelsen er ikke hele personen. Er du pårørende, og har du brug for støtte? Kontakt offerrådgivningen på 116 006. Offerrådgivningen, vi er her også for de pårørende.